Mit navn er Lotte Porup, og jeg er oprindeligt uddannet fysioterapeut. Jeg arbejder ikke som en traditionel fysioterapeut i dag. Jeg laver mange forskellige sjove ting. Jeg arbejder primært med bevægelse og arbejder med åndedrætsterapi som det grundlæggende emne for alt, hvad jeg laver. Min rejse til at arbejde med det, jeg gør i dag, den startede egentlig tilbage, da jeg var barn og ung, hvor jeg arbejdede med håndbold, det vil sige, at jeg trænede håndbold og spillede håndbold og det var mit liv. Og jo mere ondt det kunne gøre, jo bedre. Det har taget et stort skifte til i dag, og op igennem tiden efter jeg blev fysioterapeut i 1998, så koncentrerede jeg mig mere og mere fra at være hoppet på aerobic og fitness-trenden i 90'erne, så til at begynde at lave det, alt det her funktionelle træning, der også kom meget op i, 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 igennem fra år 2000 og frem, altså inden for de sidste 15 års tid hvor jeg arbejdede med bolde og elastikker og så til i dag at grave lidt dybere øh, i sundhed og i mennesket og vores øh, krop og psyke, Hvor det der interesserer mig i dag, det er åndedræt øh, som hovedemne. Så jeg arbejder med øh, det øh, mest nærliggende redskab vi har alle sammen hele livet. Det, er det eneste vi er sikre på, at vi har hele livet, det er vores åndedræt. Hvordan det kan etablere og genoprette øh, sundhed for både krop og øh, og, øh, og syge, det vil sige både fysisk og mental sundhed for os. Så jeg plejer at sige, at jeg arbejder i dag med øh, det, der ligger dybere end bare at se ud. Ingen flade maver, ingen stramme baller, øh, men hvordan du kan grave lidt dybere i din krop og få et bedre liv.